Og så var vi i junglen på safari for at skyde vilde dyr. Og min mor har altid været et vildt legebarn. Så hun var bare med på legen, og jeg kan stadig i dag se de her dyr for mig, og at det var så virkeligt, som om de her dyr bare stod lige foran mig med dyrenes pels og hvordan de gik, og ja, min mor sagde, se der, og så kiggede jeg over, så shit, at det var bare, det er vildt, at ens fantasi kan snyde en så meget, og man kan leve så meget ind i noget, at det til sidst bliver virkelighed. Og så satte vi ligesom hans sygeseng, da han blev meget svag, så satte vi den der sygeseng, så han havde udsigt ud over de der sommerfulde buske. Og at hvis man kom gående forbi, hvis du kun gik, så ville den her gamle heksens fingre ville komme ud mellem brædderne og tage fat i dine ankler, og så ville hun hive dig ind, og så ville hun koge suppe på dig. Og hun havde sådan en mug under neglene, og det ville hun bruge til sådan krydderi og sådan noget. Jeg kan huske, at jeg engang sammen med en veninde skulle lave hyldeblomstsaft, og vi havde sådan et træ omme i vores baggård. Og vi elskede hyldeblomstsaft, det var der altid hjemme hos veninden. Problemet var bare, at der var ikke flere blomster på det der træ, men jeg tænkte, fedt nok, vi tager bare hyldebærne i stedet for. Og masede de der hyldebær sammen og fyrede ordentligt meget sukker ned i, mixede rundt og spiste det der sindssygt klamme hyldebærsuppe. Så jeg kan stadigvæk mærke i maven, hvordan det føles, den der kvalme af, at jeg bare har 1,5 liter sukker og muligvis skæret hyldebær også. Ja. Jeg synes, det er enormt spændende med hvordan børn kan lege og se det, de leger enormt virkeligt, selvom det ikke findes. Og det er noget, man mister med alderen.